Samtidig er regeringen og jeg opmærksom på, at der er en mindre del af befolkningen, der ikke oplever overensstemmelse mellem deres biologiske køn og det køn, de opfatter sig som. Ifølge befolkningsundersøgelsen Sexus er det omkring 0,5% af befolkningen. Spørger vil også gerne vide, hvorvidt en potentiel uoverensstemmelse mellem det faktiske køn og den selvoplevede kønsidentitet ændrer vores biologiske køn. Det mener jeg ikke er tilfældet. Så er der spørgsmålet om brugen af betegnelsen det ved fødslen tildelte køn. For mig virker det umiddelbart som en besynderlig sprogbrug. Generelt vil danskerne typisk sige, at der ved fødslen konstateres et køn, pige eller dreng, og det ser jeg sådan set ikke nogen grund til at ændre på. Sundhedsstyrelsen har oplyst, at betegnelsen beskriver konstateringen af et nyfødt barns køn, hvilket sker på baggrund af de medfødte ydre kønskarakteristika. Ud fra det opretter jordmoren et CPR-nummer. Det er på baggrund af denne konstatering ved fødslen og oprettelsen af CPR-nummeret, at man bruger betegnelsen, at der ved fødslen tildeles et køn. Sundhedsstyrelsen har også oplyst, at betegnelsen primært bruges af sundhedsvæsenet og især ved sundhedsfaglig hjælp til kønsidentitetsforhold. Regeringen har helt generelt og i forhold til sundhedsvæsenet tiltro til, at medarbejderne i den offentlige sektor har den fornødne faglighed til at vurdere, hvilke begreber, der bedst anvendes i den enkelte situation. Tak for ordet. Tak til ministeren for ligestilling. Der er nu adgang til ordførerne for reglerne om kort bemærkninger. Og den første, der får ordet, det er hr. Mikkel Bjørn fra Dansk Folkeparti som spørger. Værsgo. Jamen, tak til ministeren, som jeg også synes gav et beroligende svar i virkeligheden på vores spørgsmål. Svar dog en lille smule udenom, jeg ved ikke, om det var med vilje, men det her med en uoverensstemmelse mellem biologisk køn og selvoplevet køn. Kan ministeren bekræfte, at en person, der for eksempel har en uoverensstemmelse mellem sit biologiske køn og sit selvoplevede køn, men altså har et biologisk køn som eksempelvis kvinde, ikke dermed bliver kvinde? Altså at det er en mand med en anden identitet, en anden kønsidentitet og selvopfattelse, ganske rigtigt, men at det ikke nødvendigvis gør den person til det køn, som man oplever sig som. Værsgo til ministeren. Jeg tror egentlig ikke, at vi er så uenige. Altså jeg mener, der er to biologiske køn. Der er en mand og en kvinde. Og ja, så kan man godt have en uoverensstemmelse mellem sit biologiske køn og hvad man opfatter sig som. Og deraf eksempelvis ændre CPR-nummer. Det ændrer jo ikke på, at man er født som et biologisk køn. Tak for det, og tak til ordførerne, og jeg vil gerne kvittere for en god debat. Og jeg noterer mig, at vi jo faktisk ikke nødvendigvis er så uenige. Der findes grundlæggende to køn, to biologiske køn, en kvinde og en mand. Og så skal vi anerkende, at en mindre del af befolkningen, at de ikke identificerer sig med deres biologiske køn. Det er vigtigt for mig, at der er frihed til forskellighed i fællesskabet, og at vi forsøger at samle frem for at splitte i befolkningen i spørgsmål som de her. Og det gør vi blandt andet ved at skabe en balance mellem hensynet til minoriteten og hensynet til majoriteten. Regeringen har tiltro til, at medarbejdere i den offentlige sektor har den fornødne faglighed til at vurdere, hvilke begreber, der bedst anvendes i den enkelte situation. Tak. Ja, tak. Og der er lige en kort bemærkning til hr. Mikkel Bjørn fra Dansk Folkeparti. Ja, jeg ved ikke, hvor... Altså, ministeren siger, at hun har indtryk af, at vi er meget enige. Jeg har egentlig indtryk af en debat, hvor at uenighederne kommer meget til syne. Altså, vi har Moderaternes ordfører, der står og siger, at der findes kvinder med tissemænd, og vi har ministeren, der, synes jeg, svarer en lille smule udenom på det her med, jamen, er det ikke et problem, at det offentlige begynder at bruge sprogbrug, som tydeligvis er inficeret af politiske venstrefløjsdogmer, fordi køn jo ikke er noget, vi bliver tildelt ved fødslen, men derimod noget, vi fødes med. Og hvis ministeren er enig i det forhold, som jeg synes er rimelig sådan baseret på almindelig sund fornuft, jeg tror, de fleste danskere er enige i det rimelig basale vilkår, jamen hvorfor skal det offentlige så bruge sådan nogle mærkværdige, besynderlige begreber, når køn ikke er noget, vi tildeles, men derimod noget, vi fødes med? Det vil jeg godt bede ministeren om at svare på, og så vil jeg godt bede ministeren endeligt afkræfte, at det, at eksempelvis en mand identificerer sig selv som kvinde, ikke er ensbetydende med, at han er kvinde.
og dermed skal have ret til at blive behandlet som kvinde, eksempelvis i fængsler. Der er forskel på det at identificere sig selv som køn, og så det at være et køn. Er ministeren enig? Værsgo til ministeren. Tak. Jeg synes jo egentlig, jeg har redegjort for det første i forhold til sprogbrugen omkring tildelt køn. Det er en sprogbrug, mig bekendt, man bruger i sundhedsvæsenet. Jeg finder den selv besynderlig, og jeg oplever ikke, at det er noget, man generelt bruger ude omkring i samfundet. I min optik siger vi normalvis, at man konstaterer et køn. Jeg oplever ikke, at det er politiserende, at man i sundhedsvæsenet bruger en anden betegnelse, i forbindelse med, at man jo også tildeler et CPR-nummer. Jeg vil selv sige, at man konstaterer et køn. Ja, og hvad var det andet, der blev spurgt ind til? Jeg oplever egentlig ikke, at der er nogen uenighed her. Altså, jeg oplever egentlig, at alle ordførerne siger, at der er 2 biologiske køn, en mand og en kvinde, og så er der en mindre del af befolkningen, som ikke identificerer sig med deres biologiske køn. Værsgo til spørgeren. Jamen, der er jo den ret tydelige uenighed, at der er nogen her, der siger det, som ministeren siger, som jeg egentlig synes er nogenlunde fornuftigt konstateret. Og så er der nogle partier, SF, tilsyneladende også Moderaterne, som siger, jamen det, at man eksempelvis er en transkvinde, altså det er en mand, der identificerer sig selv som kvinde, det er ensbetydende med, at man også er en kvinde. At der ikke er nogen forskel mellem det at være en mand, der identificerer sig selv som kvinde, og så det at være en kvinde. Er ministeren ikke enig i, at der er forskel mellem de to ting? Det er ikke det samme at være kvinde og så identificere sig selv som kvinde. Værsgo til ministeren. Som jeg også har sagt tidligere, så mener jeg, at en kvinde er en voksen person af hunkøn. Og jeg hørte egentlig heller ikke Moderaternes ordfører sige meget andet. Jeg hørte Moderaternes ordfører sige, at der findes grundlæggende 2 køn. Der findes en kvinde og en mand. Og ja, så kan det godt være en biologisk kvinde, der har et mandligt personnummer. Og så synes jeg faktisk, det er helt ok at kalde vedkommende for ham. Ja, tak. Så er der en kort bemærkning til fru Susie Jessen fra Danmarksdemokraterne som spørger. Tak. Jeg stillede jo Venstres ordfører det samme spørgsmål tidligere i dag. Jeg kunne godt tænke mig at høre regeringens holdning, og også Venstres holdning nu, til juridisk kønsskifte for børn under 18 år. Det er jo interessant, fordi Socialdemokratiet før valget gerne vil have juridisk kønsskifte for helt ned til 0 år, så jeg kunne godt tænke mig at høre, hvor regeringen står i det her spørgsmål. Værsgo til ministeren. Ja, der bliver spurgt både til Venstres holdning og til regeringens holdning i forhold til juridisk kønsskifte. Jeg tror, det er velkendt, at Venstre ikke går ind for juridisk kønsskifte til mindreårige. Regeringen er vi ved at afklare, hvordan man finder en model for juridisk kønsskifte, fordi vi i sommer blev opmærksom på fra Justitsministeriet, at mindreårige at vores internationale forpligtelser foreskriver, at mindreårige kan have adgang til at skifte juridisk køn. Og den konkrete model, det er Sundhedsministeriet ressort på og er i gang med at finde en løsning for det og en model for det. Og derfor har regeringen heller ikke taget stilling til en model. Værsgo til spørgeren. Jeg tror, det var, den europæiske menneskerettighedsdomstol eller sådan noget, så vidt jeg kan huske, altså, at man kan søge via den og så få det alligevel. Men det vil sige, at regeringen er ved at kigge på, om der skal indføres juridisk kønsskifte for børn under 18 år, eller altså nu når man undersøger det, er det så fordi man lægger op til, at aldersgrænsen skal ændres. Kan ministeren svare på det? Værsgo til ministeren. Jamen det Justitsministeriet kom frem til i sommer, det er, at det er i strid med Danmarks internationale forpligtelser, hvis mindreårige slet ikke har mulighed for at skifte juridisk køn. Og det er man så i gang med i Sundheds- og Indenrigsministeriet at finde en model for. Den model har man ikke fundet endnu, og det er Sundhedsministeriet, der er ressort på det område.